Jeg har nu fået min kjole af, og vi skal lige have tegnet de her ting ind. Det er sådan, før jeg sådan klipper den fra hinanden, det er, at jeg lige vil lave de her overgange, hvor jeg kan og lige måle eller se, hvor jeg skal klippe af og hvor jeg vil tegne. Og her der har jeg taget cirka en halv centimeter, og så vil jeg simpelthen tage et nyt stykke mønsterpapir og kliste under på den anden side. Sådan, og så simpelthen tegne en halv centimeter ekstra her ind mod indsnittet her. Nu er der så lidt her, så, altså jeg skulle jævne den ud hele vejen op til halsen, men jeg tænker, at jeg kan lige så godt jævne den ud ned til indsnittet her, fordi det er så lidt. Det må du lige vurdere om, hvordan du har tænkt at gøre det. Men jeg klister det her stykke mønsterpapir på. Det er fordi, jeg har sådan noget klar tape, man ikke kan tegne på, så det gør det lidt besværligt. Og jeg klipper op. Hut. Sådan der. Og så kan jeg simpelthen tage en lineal og tegne en ny streg, der går herover til. Sådan. Hut. Og så fjerner jeg det fra den anden side. Og det er en halv centimeter. Det passer så perfekt. Og så tegner jeg en halv centimeter væk herover. Jeg prøver at se, om jeg kan tegne på det her klare tape. Og jævner det op mod nakken her, fordi nakken skulle gerne være det samme. Så her der klipper jeg det til, eller tilføjer det, og her der fjerner jeg det simpelthen. Så har jeg fået flyttet min skuldersøm på den her måde. Og jeg kunne sætte noget mere tape på, det kan jeg gøre lige om lidt. Sådan. Hvis nu, at du følte, at skulderen, den yderste spids, altså herude, hvis du følte det sådan gnavet ned i din skulder, så kunne det godt være, at du skal have tilføjet en lille smule, altså simpelthen have lagt noget mønsterpapir under, og så gjort din skulder større, altså simpelthen tilføje noget. Hvis du følte den sådan åbnet op, så kunne du godt knibe lidt væk, sådan at du klipper noget af, så den bliver mindre. Men min, den var egentlig fin nok, den sad pænt på min skulder, jeg skulle bare flytte sømmen lidt. Så indtil videre, så er min ærmegab den samme, som den var originalt. Og den passede egentlig til en størrelse 46 her, fordi jeg var størrelse 46 omkring brystvinden og oppe ved skuldrene også knap og nap. Men nu sænker jeg mit ærmegab her. Jeg kunne godt lide rundingerne, så jeg tegner kun ned, jeg runder kun ned neden for de her mærke, samlemærker, for og bag samlemærker. Sådan der, og simpelthen fjerner det her. Det er fordi, at vi gerne vil have nogle jævne sømme. Jævne og runde, eller ja, ikke hak. Så det jeg kunne gøre, det var måske lige at klippe den op her, så det bliver nemmere at arbejde med. Jeg klipper lige sidesømmen op. Uit, og den sad egentlig også fint. Beklager larmen. Sådan, og sådan der, så har vi så separeret for bagstykke. Så kan jeg klippe den her til. Sådan der. Og jævner op imod her, sådan at det stadigvæk er en pæn søm. Det samme på bagstykket. Sådan der. Jeg har fjernet en halv centimeters penge. Yes, og det husker jeg lige, fordi så kan vi sådan relativt let fixe det på ærmet. Så er der min indsnit her, som jeg lige åbner op. Jeg ser, om ikke lige jeg kan gøre sådan der. Det var tæt på. Jeg har ikke lige haft noget dokumenttape her i huset hos min mor, så det har været klar tape. Lidt. Så det er lidt mere drillagtigt end sådan der. Men de sad jo egentlig fint nok. Det var bare længden på dem, der var lidt trails. Sådan der. Så har jeg fået det fikset. Jeg har alt tape på forsiden af min grundform her, så hvis det krøller alt for meget, når du engang bliver færdig, så kan du lige vende om på bagsiden, og så med svag varme lige stryge det, hvis du synes, det krøller for meget. For det er en god idé at gemme sin grundform.
når det er. Jeg laver lige en hjælpestreg midt igennem de her spidser ved min indsnit. Op og ned til de her punkter. Jeg tager en mellemting af de meget store pletter, jeg har tegnet her. Og så tegner jeg nye indsnitsben. Samme bredde ved, ved taljen her. Men indsnitsbenene, der går op og ned til de nye punkter her. Sådan der. Og sådan der. Hvidt. Voilà. Nyt indsnit der. Og jeg gør det samme på den anden her. Hvidt. Og det er cirka her omkring. Og cirka her omkring. Og nye indsnitsben på denne her også. Jeg kan så afsløre, at indsnittets knæk, de går cirka en halv centimeter højere op, end den taljelinje, der er. Voilà. I voilà. Og voilà. Stadigvæk samme bredde ved taljen. Fordi bredden var jo ganske udmærket. Voilà. Og hvis det er, altså det er også 100% tilladt at fjerne indsnit, hvis ikke de passer der, hvor de er. Sådan her. Det kan man godt. Altså hvis du for eksempel, lad os sige, du havde en bred ryg eller et eller andet, og så kunne, hvis du synes, der var for meget her, så i stedet for at få en super lige sidesøm, så kunne man for eksempel fjerne et af indsnittet og stadigvæk få en smule ind af her. Du må lige vurdere, hvordan din kropsform er. Altså kig dig selv i spejlet. Går du lidt ind i taljen, så skal du selvfølgelig have noget talje her. Og hvordan ser din ryg ud? Har du meget svaj i, så kan de her også med fordel være en lille smule store. Så det, man må ligesom vurdere, hvordan man ser ud. Og endelig stille spørgsmål, hvis der er noget, jeg ikke gennemgår, eller hvis der er nogle spørgsmål til det, jeg siger her. Fordi det er jo, hvad skal man sige, hypotetisk, det jeg snakker om, når det ikke er det, jeg tilretter på min egen. Fordi jeg har jo kun den ene form, som jeg har. Og du og jeg er nok meget forskellige, så ligesom alle andre er. Så der er forskellige ting, der skal gøres ved forskellige former. Men jeg håber, at du får en idé om, hvad du kan gøre, og hvordan du kan gøre det. Så, endelig spørg. Yes. Så nu har jeg gjorde lige det samme, det fik jeg ikke lige sagt, men jeg tegnede indsnitsbenet ind til det nye punkt, jeg har tegnet her. Så der, og her, der havde jeg fået tilføjet mit lidt bredt op ved skulderen, og jeg kan jo lige klippe op her. Jeg tegner lige min nye halsudskæring. Den skal stadigvæk være, den skal være vinkelret her ved midt for. Og så jævner jeg den op. Sådan der. Så den ser således ud. Og klipper det op. Og så er jeg egentlig klar med en næsten splinter i grundform her. Og prøv at se, hvordan jeg lettest lige kan få åbnet her. Indsnit. Og det skulle lige forkortes hernede foran. Sådan der. Det var lige 1,5 cm penge, der lige skulle forkortes. Eller var det, eller har jeg bare tegnet indsnitsbenene for lange? Men du tegner det der til, hvor dine indsnitsben skal gå til. Således har jeg fået tilrettet min grundform. Nu har jeg ændret lidt ved ærmegabene her. Hvidt og hvidt. Jeg har sænket det cirka 6 mm, tror jeg. Det her, det ligner 6 mm. Så kigger vi lige på ærmet, så vi kan få rettet det til, og så det sidder og passer. Yes!